hej, og tusind tak, fordi du har købt, eller fordi du har fået en flaske af DM-vinderen i gløgg fra sidste år. Vi står herude foran torvhallerne, hvor vi har inviteret Anders Damgaard, hjernen bag gløgg-opskriften, ud. Og Anders han vil vise os, hvordan man tilbereder den på den helt rigtige måde, så man kan imponere sine gæster. Så Anders, take it away. Ja, tak. Det er meget, meget simpelt. Man tager sin gløggesens, så vender man bare lige bunden i vejret på den, så vi lige får alt det gode med, der sidder nede i bunden. Op i gryden med det. Sådan. Så tager vi en flaske rødvin. Op til gløggesensen. Og så skal den her op og varmes nu, og den skal varmes op til cirka 70 grader. Vi vil gerne stadigvæk have lidt alkohol i den, så vi vil ikke have den højere op end 70. Tommelfingerreglen er ligesom, når den begynder at dampe eller ryge en lille smule, uden at boble, så er den der. Går lige lidt endnu. Og den her mængde, altså en flaske essens og en flaske rødvin, det giver lige omkring 6 glas god gløgg. Så nu er den ved at være klar. Den står og damper en lille smule. Så nu slukker vi for blusset, så den ikke bliver for varm. Så har vi vores glas. Hernede, der har vi det, som vi ligesom kommer ned i bunden. Vi var lidt trætte af al den der normale nissekrømmel, som er rosiner og mandelspletter. Så vi har lavet nogle tranebær, som har ligget i rom. De skal ligge der i minimum en uge. Sigtet rommen fra. En stor teske af dem. Her der har vi ristet hasselnødder. Det er altså bare helt normale hasselnødder. 165 grader i 12 minutter. En skefuld af dem i. Så hælder vi vores varme gløgg over. Kæft, det dufter godt. Sådan der. Til sidst, der slutter vi vores gløgg af med et par dråber af mandarin-olivenolie. Sådan der. Så er det serveret. En refill. Så godt. Skål. Godt. Glædelig jul.